fanden sker der? Nå, gå nu væk. Ja. Nå. Men nu kan I se her i øvrigt, det her er min composition, og det her er mit footage. Hvis jeg gerne vil lave en composition nu, så kan jeg gøre nogle ting. Hvis I kigger på den her, så kan I se, at der er nogle metadata heroppe. Navnet på klippet fra frame 0000 til 0299. Den er framepadded med 4. Det er et gammelt klip, det. Det ligger i NTSC, eller digital NTSC, 720x486. Pixel aspect ratio på 0,91. Det vil sige, at pixlerne er sådan trykket lidt der. Og det er vigtigt at vide, hvis man sidder og tegner noget i Photoshop til det, fordi hvis man bare tegner noget i Photoshop og siger, ej, jeg har lavet en fin cirkel, og så stopper man på skærmen, så har man det ikke i stedet for. Det er bare noget lort. Det er 10 sekunder ved 30 fps. Det er fordi i USA bruger de jo 30 billeder per sekund, eller 29,97. Fordi der var noget med noget synk og lyd og sådan noget. Mærkelige amerikanere. Hvis jeg så gerne vil lave det her om til en composition, nu bruger jeg bare det her. I ved godt, at i Europa har vi 25 billeder per sekund og sådan noget. Så trækker jeg den her ned på den her comp-knap her. Eller jeg kan trække den her ned også første gang. Men hvis jeg trækker den her ned, så det den gør, det er, den laver en composition med de indstillinger, som den her har. Samme længde, samme framerate, samme opløsning, alting. Og så lægger den den her i. Og så kan I se, så har vi det her klip. Vi ser sådan noget her. Den laver noget funny clipping her, men det nok bliver den der på her. I kan se, det er fordi, det er lidt gennemsigtigt, det klip. Og den her composition har nok en setting, hvor det er, baggrundfarven ikke er sort. Så hvis vi lige gør den sort, så ser det helt almindeligt ud igen. Det var noget, jeg ændrede den anden dag. Se, nu ser det normalt ud. Sådan der. Så I kan se, de her to heroppe, de er forskellige. Så den spiller, hopper selv tilbage til composition. Så hvis der man lige pludselig tænker, der sker ikke noget, så prøv lige at tjekke, om det ikke er det her, der er sket. At man har dobbeltklikket på noget. Nå, over til composition igen. Er det nyt i 17'eren, det er, at den hopper tilbage til composition, når jeg trækker hernede, tror jeg? Det tror jeg. Ja, jeg tror faktisk, det har den ikke gjort til det. Nå, men det hjælper lidt, fordi så er det ligesom, om den kan finde ud af at gøre det for dig. Nå, jeg går tilbage til min mappe her, og så i stedet for at tage den, der hedder Friends, så går jeg ind og siger, trækker den der ind. Og så kommer mine Friends ind, og hvis jeg så trækker dem, jeg kan trække den herover, hvor I kan se, at jeg kan placere dem, eller jeg kan trække dem hernede, så de bare bliver lagt ind. Og det er ligesom i Photoshop, hvor man kan ændre på order her. Så nu ligger de ovenpå. Ligger og hopper der. En anden måde, jeg kan importere, det er ved at sige import. Eller højreklik her og sige import. Og der kan man enten sige file eller multiple files og en masse andre ting. Men det er de to, der er interessante. Nu vil de fleste menneskers logik jo sige, at når jeg skal lave en framestack, så er det jo mange billeder, så det er multiple files. Det er det ikke. Multiple files betyder separate klip. Så hvis jeg tager den, der hedder multiple files nu, så vil I se, det den gør. Jeg går lige over og finder den samme map igen. Og comp, og den hedder Jellyfish. Og så går jeg ind i den, der hedder Hero. Hvis jeg så klikker her, så kan I se, den har som default checket den, der hedder, i det her tilfælde, IFF, fordi det er det filformat, det hedder, sequence. Så den genkender selv, at det her det er en nummereret sekvens. Det er nogen god idé. Hvis jeg slår det her fra, så loader den bare det enkelt billede. Sådan der. Import. Og så tager den ind. Og nu ser I det, der sker, når man siger multiple files. Så åbner den det her vindue igen. Fordi man har den her knap hernede, der hedder done. Så det er sådan en hurtigere måde, hvis man nu siger, at jeg skal have hentet mange ting ind, og man ikke bare lige vil lave drag and drop. Så kan man gøre det på den her måde. Tentacles, så den første, og import. Og så trykker jeg done, så er jeg færdig. Så nu har jeg de her fire klip. Så den næste, jeg vil ind over, det er min hero. Den trækker jeg ind der. Den kom der. Og den skal have nogle tentakler, den trækker ind der. Sådan, så har den fået tentakler. Og jeg kan se, hvis vi lige trykker play. Den skal lige cache. Det der sker, når den her grønne linje kommer, det er, den cacher det i hukommelsen. Så når noget er cached, så vil den være i stand til at afspille det, sådan real time.
Du er bedre kvalitet. Nej, det er samme kvalitet, men den kan bare, så har den det liggende i memory, så skal den bare vise det. Nå, herover til højre, der har man en masse paneler, blandt andet det her preview panel, man kan bruge. Og de kan alle sammen, alle de her paneler kan slås frem ved hjælp af den her window menu. Så der, jamen, der er alt muligt sjovt. Noget af det er noget, jeg har installeret. Og så ved Lukas, han har et forslag til en extension. Ja, det kommer vi tilbage til. Så er der nogle animationspaneler. Nu er det fordi, jeg kører lavere opløsning, end jeg normalt gør, så ellers vil det bare være en lang menu, men nu wrapper den den. Effekter, det er ligesom filtre i Photoshop, så de ligger hernede af. Blurs og ting, der kan jeg lave, ramps og ting og sådan. Det der er forskellen fra Photoshop, det er, at After Effects virker lidt som et smart layer, eller hvad skal man sige, at når man lægger en effekt på, så er den non-destructive. Den er bare lagt ovenpå og bliver beregnet fra frame til frame. Det vil sige, at man kan lægge mange effekter på, og så kan man bagefter sige, hov, den der blur, den skulle jeg ikke have lagt på. Så fjerner man bare bløren eller går ind og justerer den, og så opdaterer det hele. Det er sådan lidt fedt. I stedet for i Photoshop, hvor man har blurret et eller andet, der arbejder videre, så tænker man, det skulle faktisk være lidt skarpere. Nå, tilbage og lave det om. Så det her, det er lidt smartere. Layers og masks og transforms og ting og så her, vi kommer til det. Composition, det er den, som ligesom har det hele, lidt ligesom en sequence i Premiere. Det er den, der indeholder alle vores clips og tid og så videre. Og så er der noget med at duplicate layers og ting og så her, og file og export og så videre. Nå. Lad os prøve at gøre noget ved den her. For eksempel, lad os prøve at ændre nogle farver. For eksempel, lad os sige, den her hero-ting, den vil vi have til med en anden farve. Så jeg tager det her klip, hvor jeg har min hero, det er den her. Nu skal I lige se hernede. Jeg har en masse ting hernede. Det kan man få frem ved at højreklikke på den her linje og sige columns. Og så slår jeg lige mange af dem herfra, fordi dem skal vi ikke lige bruge lige nu. Sådan der. Det ser sikkert sådan her ud, når I åbner. Vil du hellere have den på essentials? Altså bare fordi, kan du nemmere komme hen til effects and presets. Jamen det finder vi ved. Det finder vi ved. Godt så. Så prøv at se. Nu skal jeg have lagt en effekt på min hero. Og min hero, I kan se, der er den her. Det er den her. Man kan også trykke på solo, så er det kun den, man ser. Så skal jeg have fat i effekter herovre. Der kan jeg lige klikke på den her. Og så ligger den her, der hedder effects. Ellers kan man jo gå op i window og sige effects and presets. Eller man kan gøre som Lukas foreslog, at trykke på essentials. Der er også den her small screen, så gør den sådan noget, hvor den prøver ligesom at forholde sig lidt til, at min verden er mindre. Sådan der. Men jeg klikker på her og siger effects and presets, og så får jeg sådan en liste her. Jeg skal lige loade dem. Trækker lige den her op her, bare trækker den der op der. Sådan her. Så ligger mine effekter hernede i. Og jeg vil måske gerne lave noget med farven, så jeg laver noget color correction. Og lad os se, hvad har vi her? Vi har noget color balance, HLS. Den er nemmere at arbejde med. Så jeg tager den. Inden jeg trækker den ind herover, så bliver den lagt på det lag, jeg ligesom rammer. Og det vil så være det øverste lag i det her tilfælde. Eller jeg kan trække den ind på et bestemt lag. Så jeg trækker den ind på min hero. Og så får min effekt åbner herover ved siden af mit project. Så I kan se, at man kan gå tilbage til project her, eller man kan over på sine effekter. Man kan også styre sine effekter hernede. Hvis man folder ud her, så ligger det også hernede på tidslinjen. Og det er, når man så er begyndt at animere det, så ser man sine keyframes dernede og så videre. Godt. Så jeg vil gerne have den til at være rød, for eksempel. Så kan jeg lige dreje min hue her. Og sådan en funky rød-orange der. Perfekt. Og så kan det være, at jeg gerne vil have dens tentakler til at være det samme. Så kan jeg da bare kopiere den her effekt. Så jeg tager bare det her og trykker Ctrl-C. Hopper over på Jelly her, så kan I se, så er der ikke nogen effekter her. Og så trykker jeg Ctrl-V, og så bliver den lagt på den også. Og se, her er det smart, hvis man bruger et node-based workflow. Fordi så kan man bare sige, jeg lægger bare én effekt på her. Fordi hvis jeg nu går hen og tænker, den skal være lidt mere gul, så er det kun den ene, jeg justerer på. Og det er jo ikke sikkert, det er det, man vil. Så kan man lave noget med pre-composite og ting og sager, men det kommer vi til. Så nu kan man lægge nogle forskellige effekter på. Man kan også for eksempel gå op og tage en blur. Så vi går lige blur og siger
Gaussian Blur, den må vi have et sted. Den var der, og den ligger vi på vores, dem der i baggrunden. I blur dem lidt ud, der, så de ikke er sådan i fokus. Og så siger vi, det er måske det, jeg gerne vil. Man kan selvfølgelig lave en masse andre ting. Vi kan også lige lave et stykke tekst. Der er et tekstværktøj her på toppen. Og så skriver vi... jellyfish. Sådan. Og så tager jeg fat i det der klip. Og så herover nu kan I se, nu er mit tekstpanel dukket op. Så kan jeg lige justere lidt der. Og ja, den her font er egentlig fin nok. Og man kan også gå ind og tage en effekt, der hedder Drop Shadow her, hvis man vil. Man kan også søge efter dem her, så skriver Drop. Og så kommer Drop Shadow her, så trækker jeg den på. Og kan jeg ikke finde, om det fordi den ligger under nogle af de andre lag, så jeg går ind og gør sådan her. Sådan der. Og så kan jeg lige gøre den lidt softer. Og se, nu skal I se, fordi jeg har lagt den der, hvor jeg har lagt den, så kommer den faktisk til at glide bag ved den her jellyfish. Gør den ikke det? Nej, det når den aldrig. Og lige lidt. Se. Det er sådan lidt frækt. Ja, men det er lækkert. Så, så vil jeg gerne det her ud som en film. Så jeg sørger for, at jeg har min composition aktiv. Nu ser der kommer sådan en blå hernede. Composition. Og så kan man næsten sige Add to Render Queue. Så renderer den inde i After Effects. Men det har de nerfet her for to versioner siden, så man ikke kan bruge alle de fede ting, hvis man gør det der. Så man skal klikke på den her Add to Media Encoder Queue. Og så gemmer den lige noget, og så åbner den et andet program. Nej, det var ikke ret godt. Og så kan I se, det tager lige et øjeblik. Den dukker op herop som et projekt lige om et øjeblik, når den er klar. Fordi den gemmer det først som projekt, og så loader den sådan her. Og det her, det er vores Media Encoder Queue, og det har vi jo egentlig kigget på allerede i forhold til... Så det tænker jeg, der er noget med en codec herover, hvis den kan få forbindelse til dig, en Amiga Link Server. Det synes jeg tit er noget... Men det lykkedes, og så kan vi lige tjekke, om alt er, som det... Det er 720 output. VBR1, der vil vi gerne have det til at være VBR2. Fordi så... I hvert fald i teorien kan den gøre det lidt bedre. Og så vil jeg sige 10 megabit til et NTSC-signal, så går det godt. Men vi tager den bare. Det er i orden. Vi giver den gas. Og så kan man sige use maximum quality og alt det der halløj. Så render det med. Altså, som jeg har forstået det, så tvinger den After Effects til at bruge originalmateriale hele vejen igennem, i stedet for at lave nogle shortcuts. Jeg bor nok mest af paranoia-grunden, for jeg har egentlig ikke set den store forskel på at have det på eller ej. Men jeg synes heller ikke, jeg har oplevet kæmpe store forskel i tid. Så det er mest... Når man skal lave den endelige version, så vil man gerne bruge 5 minutter mere på, det er lækkert, ikke? Så siger vi okay. Og så ligger den klar her, så siger den, hvor den skal hen. Og det vil jeg gerne bare have det på desktop, fordi jeg har et rodehoved. Sådan. Og I kan se, at den har hugget navnet fra det første lag, composition blev lavet med. Og så siger vi bare klik. Og så, der, I kan se en preview nede i bunden hernede. Nu er det, min skærm er lige lidt sådan der. Kom. Sådan der. Så previewer den, mens at den der. Og hvis I renderer med det der nye HIVC, eller H265, så tager det en evighed, men det er også meget lækkert. Og man kan ikke lægge det på YouTube. Ikke endnu i hvert fald. Det er den nye encoder. Men Vimeo kan godt tage det, men så, hvis den ligger mere end 500 megabyte op på ugen, så skal vi tage det. Ja. Sådan der. Ja, rigtig sneaky. Han bliver mere over også. Så. Men altså, H265 er halv filstørrelse ved samme kvalitet, siger de
de selv. Dem, der har lavet det. Og det er det samme, som bliver brugt på YouTube, eller lidt samme idé, som bliver brugt på YouTube, som hedder VP10. Det er lidt samme algoritme. Google har ændret lidt i definitionen, så det er noget med, i stedet for at bruge blocks, så bruger de arealer eller shapes, men det er mere eller mindre det samme, de gør. Det er bare sådan noget copyright noget. Det er det samme output. Stort set. Nå, vi skal lige finde det der klip, jeg har lavet, så vi lige kan runde det her af. Og den hedder BG, den ligger der. Da-da. Se, ej, det er jo smukt. Ikke så mangler man bare lige, at Richard Attenborough, han siger et eller andet med den blå planet. Så kører det. Ja. Så det var første instans, så nu ser de...